Der er en indbrudstyv, han har brudt ind, og så har han stjålet min 5-days deodorant. Det er fuldstændig forfærdeligt. Hvorfor fanden kunne han ikke have taget mit BRO-anlæg? Eller fladskærmen? Eller Rolex-uret, som lå lige ved siden af? Hvorfor? Du har jo fået fanget tyven på nogle overvågningskameraer. Skal vi ikke lige tage et kig på de billeder? Og så er der selvfølgelig et billede af, hvor jeg fanger tyven. Hvor han går ind. Og så kan man jo tydeligt se, at han vælger deodoranten i stedet for mit Rolex-ur. Og så er det, jeg spørger, hvorfor? Hvad fanden? Hey! Er det dig, der har stjålet min 5-days deodorant? Hvad? Kom lige her. Er det dig, spørger jeg? Kom her. Ingen svedlugt over hovedet, hva'? Det er jo dig. Kom her. Hvad så det her, hva'? Mit fucking liv er reddet! Yes!